Hej, jeg hedder Sune, jeg er drueentusiast hos Kappa Vin, og i dag skal jeg lave en mark mod marksmagning eller en terroir-smagning. Lige ganske kort om terroir. Hvad er det? Det er et begreb, som dækker over både jordbundsforhold på den eksakte lokation, druerne er vokset på, men det er også mere end det. Det er alle de faktorer, som påvirker druens vækst og smag. Det er vejr, det er tilgang til vand, det er dræning af vand, det er lokale forhold som vind, mikroklima, både i jorden og området omkring. Så en paraply af mange ting, som giver aftryk i vinen, og kan kun smages, så længe der laves ganske få flasker inden for et snævert geografisk afgrænset område. Så hvis man laver meget store mængder, så forsvinder terroiret. Det jeg skal smage på i dag, det er 2 forskellige vine. Begge vine kommer fra René Lecan Colin, som i dag drives af François Lecan. Familien går langt tilbage, vinfamilien går langt tilbage, helt tilbage til midten af 1600-tallet, og er i dag en lille højkvalitetsproducent, der lever sit stille liv. Der er ingen hjemmeside, han tager ikke på messer, han sender ikke ting til smagninger i magasiner og andre steder. Han lever sit liv, han laver sin vin, og det gør han rigtig, rigtig godt, og med stor respekt for og kærlighed til sine marker og til sit jord, sit terroir, og derfor er næsten alle hans vine på single vineyard niveau, det vil sige, at hver vin kun kommer fra en lille del af den bestemte mark, selvom at de lovgivningsmæssigt gerne måtte blandes til en samlet Chassagne Montrachet, så går han igennem det store arbejde og større besvær med at lave måske 5 forskellige Chassagne Montrachet, men til gengæld så kun 2200 flasker, 2800 flasker, så små oplag, små højkvalitetsoplag, men med kæmpe præcision og med terroir i ascendanten, og det smager skønt. René Lecan Colin ligger lige syd for Beaune i Bourgogne, ligger på kanten imellem Centenay og Chassagne Montrachet, og det vi skal smage i dag er 2 forskellige Chassagne Montrachet vine. Det er begge 2 Premier Cru. Så den ene her er Chassagne Montrachet Premier Cru Monchaux. Den anden er Chassagne Montrachet Premier Cru Le Vachier. Så altså, og begge 2 årgang 2020. For man kan smage, hvilken forskel terroir påvirkning giver til vinene, så er vi nødt til at være sikre på, at det er samme årgang, at det er samme drue, at det er samme håndtering, at det er samme fadpåvirkning. Altså alle de andre ting udenomkring er nødt til at være det samme. Og det er det her. Der er lige meget fad, det er den samme mand, det er Chardonnay, begge 2. Den eneste forskel i teorien på de 2 vine her, det er dyrkningsstedet, og vi taler 200-300 meters afstand. Men terroiret er forskelligt, og det kan smages i vinene. Så er vinene kommet i glasene, og jeg skal til at smage. Og jeg skal til at smage, om jeg kan smage 300 meter, som der er imellem de 2 marker. Som nævnt tidligere, så er de håndteret ens, håndteret på samme måde, og for samme mængde fad. De får 20% ny fad i 12 måneder. Resten af vinen er anden og tredje passage, altså fad, der har været brugt før, ligeledes i 12 måneder. François Lecans holdning til brugen af fad er den, at det er ligesom makeup. Hvis det bliver brugt rigtigt og forsigtigt, elegant, så kan resultatet blive smukt. Hvis det bliver brugt for meget, så bliver resultatet ikke godt. Allerførst, så tager jeg Monchaux. På næsen fornemmer jeg de her burgundiske karakterer. Der er en lille smule fedme, der er en lille smule creme, men det er også temmelig lukket. En meget lille, forsigtig start på noget anis-univers fennikel. Men det er
tilbageholdt, tilbagelænet. Det er introvert. Så herover Le Verger. Se. Allerede fra start, jeg har ikke engang slynget glasset endnu. Jeg har kun skænket og kun lige ganske kort duftet til det. Men allerede nu kan jeg røbe, at Le Verger er mere udadvendt. Den kommer ud over kanten. Den vil gerne vise sig mere. Og nu vil jeg prøve at tage og slynge de to vine. Først Monchaux. Saltet bliver lidt tydeligere, men stadigvæk en lille smule genert. Eller en del genert. Kan fornemme, at der ligger noget og venter. Ved ikke helt, hvad det er endnu. Man kan fornemme, at der ligger noget nerve, noget intensitet, som ikke er udfoldet. Og i takt med, at jeg slynger det her, så kommer mineraliteten, stenet, saltet, bliver tydeligere. Frugten bliver ikke meget større endnu. Kommer, men den er det ikke endnu. Men det er saltet, der kommer. Mineralet, der kommer. Så slynger jeg Le Verger, som allerede fra starten af var mere åben, mere ekstrovert. Og det er den også nu. Der er mere skub på frugten. Saltet fylder lidt mindre her, end det gør herover. Til gengæld er den mere åben. Den er mere imødekommen. Den er mere kælen. Den vil gerne ses. Smager jeg på vinene, starter med Monchaux. Smager virkelig godt. Munden følger næsen. Der er en lille smule creme. Der er en lille smule fedme, ligesom næsen røbede. Og så er der rigtig meget mineralitet, sten, salt og en rigtig fin og befriende syre. Og så kan man fornemme, at der ligger altså noget herinde under. Der ligger en gave til mig. Der ligger noget at vente. Jeg har noget at se frem til. Der kommer mere. Jeg kan mærke det. Men det er ikke udfoldet endnu. Så prøver jeg at smage på Le Verger. Smager virkelig godt. Smagen følger næsen. Den har mere smør. Den har mere frugt. Den har mere honning. Den har mere fennikel. Den har mere vanilje. Den har mere af det hele. Så lige nu, som det står lige nu, i dette sekund, synes jeg, den her smager bedst. Men jeg ved også, at den her, både kan fornemme, at den her har det, men jeg ved også per erfaring, at Monchaux har mere nerve, den har mere længde, den har mere intensitet. Lige nu er Verger mest charmerende. Min tese er, at om kvarter, med tid, luft i glasset, og med temperatur i koppen, så vil Monchaux åbne sig op, og så vil den spille og komme kørende på alle cylinder, hvor lige nu er den mere tilbagelænet og mere genert. Vi lader vinene stå her i et kvarter, og så kommer vi tilbage til dem, og så ser vi, hvad der er sket. Så har vinene fået lov at stå i glasset her i 20 minutter, og vinde lidt temperatur, og få lidt ilt. Og nu skal jeg prøve at se, hvilken udvikling det har givet til vinene. Jeg starter her faktisk lidt utraditionelt, uden at slynge glasset, og dufte til Monchaux. Ja. Himmel til forskel, en verden til forskel fra før. Den gav ikke ret meget fra sig i næsen før.
Og det begynder den at gøre nu. Der kommer væsentligt mere af det hele, men især sådan noget nyslynget lynghonning begynder at vise sig meget tydeligere i frugten, end det gjorde før. Det her med, at jeg ikke starter med at slynge glasset, det er fordi, jeg ved godt, det er utraditionelt, det vil de fleste gøre, og det er fordi, det der har stået gasset af op i koppen, det er dufter på en måde, og når jeg så slynger glasset nu her, så bevares jeg åbner vinen, men jeg slynger også de første aromaer ud af glasset. Ja, så bliver det her lynghonning, som havde samlet sig heroppe i koppen, det forsvinder, og så kommer der mere mineral, mere salt på, men en tydelig vandring, der har været i vinen fra første gang. Og så det samme herover på Le Verger, som var mere ekspressiv fra starten af, og det er den også nu. Den giver meget mere fra sig end herover. Der er mere fylde, der er mere fedme, der er mere sødme. Ikke sødme som i sukker, fordi vinen er jo gæret ud, men og så prøver jeg at slynge. Samme igen. De noter, som samler sig, som er de her dejlige, skønne Bourgogne-noter, der er noget smør, der er noget honning, lynghonning, eller honningmelon måske nærmere. Der er fennikel, anis og sådan noget vanilje. Det er meget tydeligere her i Verger, end det er i Monchaux. Til gengæld så er saltpræget og mineralet tydeligere herover, som giver vinen mere liv, og som giver den mere længde, og som gør, at den giver mere dybde og giver mere virilitet. Du skal smage på vinene. Le Verger smager virkelig godt. Kommer masser af smag, men har masser af alle de dejlige Bourgogne-noter, som vi elsker. Og samtidig citrus, syre, livgivende syre, sten, mineral, som giver længde. Fantastisk. Jeg har også smagt på Monchaux. Dejlig næse. Monchaux har den mere nerve, har den mere intensitet, har den mere bund og dybde. Sidder godt i munden, sidder længe, citrusen sidder skønt, befriende. Se den her rejse her. Jeg lod vinene stå i cirka et kvarter, inden jeg vendte tilbage til dem. Men den her rejse kan være meget længere. Den kan tage en halv time, den kan tage en time, den kan tage 2 timer. Der sker ikke noget ved, at de her vine kommer op i temperatur. De kan sagtens holde balancen og være smukke, flotte, balancerede vine, også selvom de får 15-16 grader temperatur. Hvis du gerne vil på den her rejse og på den her oplevelse, så gør det, men gør det, når du har tid til at gøre det. Ha' respekt for vinene. Det her det er vine, der fortjener respekt. Der laves meget få flasker, par tusind flasker. Vi får 100 flasker om året, og de par tusind flasker, der laves, det er ikke hele verdensmarkedet. Så det er høj kvalitet, det er unika. Hvis du vil læse mere om vinene, vide mere om vinene, om huset René Le Cancroland, om vinene her, hvis du vil købe vinene, så gå ind på kappa.dk. Husk, der laves ikke ret mange flasker, og det er relativt få flasker, der kommer til Danmark om året. Så gå ind, så længe lager haves, og køb vinene på kappa.dk. Skål og god fornøjelse. Og det smager godt.